Hej alle sammen. I den her opdatering vil vi prøve at fortælle lidt om, hvad der er sket sidste år, og hvad der forhåbentlig kommer til at ske her i løbet af i år. Sidste år blev noget mere udfordrende, end vi havde beregnet. Vi fik blandt andet ikke lavet alle de videoer, vi havde regnet med, vi kunne få lavet på grund af det her kære corona. Det holdt os mere hjemme, hvor vi ikke... Så det vi sådan planlagt, vi skulle lave, det fik vi ikke lavet. Og det betyder også, at vi fik en masse arbejde. Så vi har faktisk haft rigtig travlt sidste år. Så. Men vi håber, at vores planer går lidt bedre i år. Så hvis vi kan lave en masse flere videoer i år, så I har en masse glæde jer til. Og der skulle gerne komme lidt forskelligt. Nu har vi prøvet at lave en madlavningsvideo. Og den så ud til at være blevet sådan rimelig okay populær. Så det vil der blandt andet komme mere af. Ja. Og noget af det første, vi laver nu her, det er, at der var nogen, der havde spurgt til, hvad det var for noget, vi brugte til maden. Så der vil vi nok lave en gennemgang af de forskellige sauce, vi har, vi bruger. Så må vi kalde dem. Ja, det kan man også kalde dem. Der vil vi i hvert fald lave en lille video med, hvor vi går igennem de enkle, hvad det er for noget, vi bruger. Så det er, at hvad man eventuelt skal have indkøbt, således man kan deltage i de efterfølgende opskrifter. Og vi vil også sige så meget, at nu her, når vejret bliver bedre på et tidspunkt, og det bliver værd til, at vi kan komme udenfor, så vil vi gentage opskriften, som vi har lavet en gang, ude på grillen. For det bliver bedre end i ovnen. Den bliver god i ovnen, men bliver nu bedre på grillen. Det er der ingen tvivl om. Så der kommer en den kommer igen her, når vejret det bliver til, at vi kan stå uden for at grille. Mange af vores madlavningsvideoer vil også komme til at blive optaget i løbet af sommeren, hvor vi kommer til at lave det udenfor. Fordi vores køkken egner sig ikke til at filme i, samtidig med at vi laver mad. Fordi så bliver noget med hen over ryggen på en og så videre, man kan ikke se noget. Så der er jo lidt udfordrer, så det bliver nok en del af det bliver udenfor på grillen, vi kommer til at lave det. Ja, helt sikkert. Og selvom vi er på køkkenfabrik, nej, vi har ikke noget nyt køkken. Det er faktisk gammelt, det vi har. Så. Men forhåbentlig så, hvis alt går vel, så kommer der en del flere videoer op i år, end vi lavede sidste år. Vi håber på en 3-4 stykker i måneden. Hvis alt går vel, der ikke sker en hel masse ting og sager, der gør, at vi ikke får så meget tid. Det håber vi ikke, det gør i år. Vi håber på, at vi kommer til at lave en masse videoer i år. Ja. Og vi håber også på, at vi måske i løbet af året kunne komme smut til Thailand igen, så der kommer nogle videoer derovre fra os. Men nu må vi se. Det her er altså corona, der er jo ikke lige til at vide, hvad der sker med det. Så... Og vi vil også forsøge at lave lidt live videoer, nogle flere live videoer her i løbet af året. Blandt andet vil vi lave nogle, når vi er ude at gå. Det vi har fundet ud af, det fungerer faktisk rimelig okay. Okay. Ja. Så vi bestiller os en stabilisator til telefonen. Så det ikke skulle blive så rystet næste gang. Og en mikrofon til den også. Så vi får en lidt bedre lyd forhåbentlig også. Det er i hvert fald noget af det, vi forventer, der vil komme til at ske her de kommende måneder. Og skulle der ske store ændringer, jamen så vil vi lave en opdatering igen. Så. Men det var sådan set det, vi havde lige nu. Så. Og så vil vi selvfølgelig sige tak til alle dem, der følger vores kanal her på YouTube. Vi er på lige knap 7.000. Så skal vi ikke se, at vi ikke kommer over de 10.000 inden året er gået? Det kunne være rigtig sjovt. Og husk endelig at like vores videoer. Og eventuelt skrive en kommentar, hvis der er nogen, der løfter. Det er ikke sikkert, at vi kan nå at svare på dem alle sammen, fordi der er nogle gange, der kommer så ret mange spørgsmål. Så nu har vi også arbejde, så vi skal passe, og vi har ikke ubegrænset tid til at sidde og lave det her jo. Men vi vil forsøge at forsvare så mange som muligt. Så.
Så I må hygge jer, indtil vi ses igen i næste video.